Velkommen til Storm i Ørene, hvor vi denne gang skal tale om varigt men og mengrad i forbindelse med en skade. Til at hjælpe os med at forstå begreberne har jeg besøg af erstatningsadvokat Charlotte Marie Schmidt Christensen fra Storm Advokatfirma. Velkommen til. Tak for det. Lad os lægge ud med at få beskrevet, hvad er varigt men eller mengrad? Er det begge dele af det samme? Eller hvad? Ja, det kan du egentlig godt sige, det er. En godtgørelse for varigt men, det er det, man kan få, hvis man har været udsat for en personskade, og der er nogle varige følger efter det her, så man har nogle smerter stadigvæk, der er nogle symptomer på den her skade, man har været udsat for. Så er det en kompensation, man får for det. Det er ikke et spørgsmål om man er gået ned i løn, eller har mistet sit arbejde. Det er et spørgsmål om man har ondt, og hvad man ligesom kan konstatere, at den her skade har bestået i, og at det altså er noget, der er varigt. Og så taler man om en grad. Hvad er mengraden? Altså de gener, man har efter en skade, dem skal man ligesom have sat en mengrad på, fordi en udbetaling af godtgørelse for varigt men, det sker efter 1%. Og lidt afhængig af, hvad det er for en type skade, man har været udsat for, så er beløbet forskelligt, men det kan være, at vi lige skal komme tilbage til det. Men man kigger ligesom på det her menneske, der er kommet til skade, og siger, hvad er det for nogle gener, du har? Og smerter. Og hvad er det, en læge objektivt kan konstatere, der er galt? Det kan være noget med nedsat bevægelighed eller muskelsvind. Og så kigger man i det, der hedder mentabellen, som er et værktøj, Arbejdsmarkedets Erhvervssikring har lavet. Og der fremgår sådan helt gængse almindelige skader, og de er så fastsat med 1%, hvad mengraden for den skade er. Men det er altså noget, der afhænger af, de subjektive klager, altså hvad er det, den skadelidte selv fortæller, der er galt, og så de objektive fund, og det vil sige, hvad er det, en læge kan konstatere, der er en følge af den her skade. Du nævner den her tabel, er den sådan bare vejledende? Så? Ja, den er vejledende, og dækker ligesom også kun over de mest almindelige skader. Så man kan enten få fastsat sit varige men efter tabellen, altså tabellarisk siger vi, eller man kan få fastsat den efter et skøn, men på baggrund af den her tabel. Okay. Og så sidder man med tabellen, og man har en eller anden mengrad. Hvordan udregner man så det her beløb, man kan få i erstatning for et varigt men? Jamen, det er faktisk forskelligt alt efter, hvad det er for en skade, man har været udsat for, og hvem det er, der skal betale den her mengrad. Hvis det er ens eget ulykkesforsikringsselskab, der skal betale, så har man en forsikringssum, og så får man den procent af summen. Og der får man så det beløb, og det er så mengodtgørelsen. Hvor hvis det er for eksempel en arbejdsskadesag, så er der en fast takst, og en mengrad giver lige nu i 2022 tal 9.505 kroner per mengrad. Så det er lidt forskelligt. Og det er faktisk også sådan over i arbejdsskadesagerne, så nedsætter man selve beløbets størrelse som følge af alder. Men det gør man altså ikke over i en ulykkesforsikring. Der nævner du alder. Fordi der er sådan et eller andet begreb, der hedder aldersfradrag, når man beregner den her eller mengraden. Hvad dækker det over? Altså det er sådan, at man nedsætter mengraden, hvis man er over 39, når skaden sker. Så per år, man er ældre end 39, så nedsætter man beløbet, altså ikke selve mengraden. Lad os sige, at man for eksempel har fået 10% i men, så nedsætter man det beløb, man har udregnet med 1% per år, man er ældre end 39. Men altså ikke over i en ulykkesforsikring. Okay. Så det er sådan, hvis man for eksempel har været udsat for en arbejdsskade, så får man en mengrad i arbejdsskadesagen, som Arbejdsmarkedets Erhvervssikring har taget stilling til. Og så vil det typisk være sådan, at ens egen ulykkesforsikring siger, okay, Charlotte skal have 10% i men. Det giver et eller andet beløb. Og ulykkesforsikringen vil så følge den vurdering på de 10%, men beløbet kan være helt anderledes. Fordi det altså afhænger af, hvad for en forsikringssum man har. Og så afhænger det ikke af, hvor gammel man er. Der får man ligesom bare procenten af den forsikring, som man engang har tegnet. Og hvad den er på, det afhænger af, hvad man har været villig til at betale, kan man sige, for at have den forsikring. Ikke? Jo højere dækningssum der er, jo højere har præmien på forsikringen selvfølgelig også været. Okay. På den måde, der blev vi en smule klogere på varigt men og mengraden. Er du kommet til skade, så tag fat i Charlotte og få hendes vurdering af din sag. Det koster ikke noget. Du kan finde hendes kontaktoplysninger på hjemmesiden stormadvokatfirma.dk. Du har lyttet til Storm i Ørene. Mit navn er Lars Lyngdal.